Hej, jeg hedder Vishnu. Jeg er i gang med at tegne højde i en stumpvinkel trekant. Jeg har måling af sidelængde AB lidt med 4 cm. Så for at tegne sidelængde, så går jeg ind på cirkel og trykker cirkel ud fra centrum hos radius og trykker på tjener papir her, så i stedet A i boksen skriver jeg 4, så trykker jeg på OK, så har jeg en cirkel, så trykker jeg på periferien her, så i stedet B, så har jeg BC lige med 6,93, så skriver jeg 6,93, så trykker jeg OK, så har jeg de to cirkler krydser hinanden her på C, så finder jeg skæringsværktøj her, og trykker jeg på periferien her, så har jeg punkt C. Nu binder jeg alle de tre punkter for at tegne. Så for at tegne trekant, så går jeg ind på polygon værktøj, tryk her og starter, tryk på C, A, B og igen på C. Så har jeg trekant ABC. Nu vil jeg gerne fjerne cirkler. Jeg har ikke behov for cirkler. Så klikker jeg højre og trykker på vis objekt. På samme måde trykker jeg højre, eller klikker jeg højre. Så tryk her. Nu skal jeg tegne højde. Men jeg kan tegne højde ved hjælp af værktøj her, vinkelret linje. Så tryk på pillen, så står der vinkelret linje. Så tryk her og her, så har jeg højden. Så tager jeg skæringspoint eller skæringsværktøj her, tryk her og kom ind på her, og her har jeg punkt E. Jeg kan nøjes med en, men jeg kan godt tegne udenfor. For at tegne udenfor, så skal vi virkelig passe på. Så for at tegne højden udenfor, så skal vi gå ind på værktøjlinje her, så gå ind på halvlinje her, og tryk her, og tryk på BA. Nu har vi forlænget grundlinjen, så skal vi trykke her, ellers vi kan godt gå ind på vinkelret linje her, tryk her, og tryk på C, og den forlængede linje her, så har vi højden her. Så skal vi finde igen skæringsværktøj her, tryk her og her, så har vi F. Så mål højden CF og AI. For at måle højden, så skal vi gå her og trykke på pillen, så kommer under længde, så tryk her til her, det giver 2 cm, og når du trykker her og her, giver det 3,46 cm. Nu vil jeg gerne også indsætte sidelængde, så trykker jeg A og B, hvad giver det? 4, så B og C, hvad giver det? 6,93, og
A og C. 4. Nu vil jeg gerne flytte nogle punkter. Så trykker her og flyt. Så AC, den skal også stå her. Her. CF og AC skal stå her. Så kan vi godt sige triangle. Og EI kan stå her. Trækker ned. Sådan. Så har vi det. Og jeg vil gerne også putte punkt I. Så kan vi godt sige, det bliver klart. Sådan. Nu har vi triangle ABC, og vi tegner 2 højder. EI lige med 2 cm, og CF lige med 3,46 cm. På den måde kan vi tegne højde i en stumpvinkel trekant. Tak